Rammer vel en pilot med, gør du ikke? Du skal tage mine sokker. Den røde stribe. Det er det vigtigste. Jeg beklager den meget hurtige gennemgang. Men det skyldes, at jeg skal være ude og have fanget bussen her om få øjeblikke. Og det er jo lidt synd, at disse smukke ting ikke får lidt større opmærksomhed og lidt mere tid. For der kan jo bruges timer her i disse smukke stuer. Der kommer en af herskabet, jo altså nok her, og viser rundt som mange smukke billeder. Men igen, nogle meget overfladiske billeder. Også i den grad. Nå, er du med under resten af programmet, Dan? Det er jeg absolut. Absolut? Og, ja, fordi ellers sker der ikke ret meget mere. Ja, jeg skal love for, at der kommer folk på godset i dag. Også i den grad. Ja.
Ja, desværre kan vi ikke komme igen. Det er jo dejligt at se, når folk de kommer ned fra slottet, efter de har spist og sovet til middag. Det er godt tilpas, ikke? Jo. Ja. At lunch at the castle. Tak for det. Lige meget, ja. Jeg følger med lidt endnu. Yes, but then you should go to Denmark.